Velkommen til udpakningen af CyBook Opus, vores nye e-bogslæser hos E-medie. Her har I kassen, man kan se enheden på. Vi prøver at åbne. Her er selve enheden. Og hernede, der finder vi USB-kabel, brugervejleden, Quick Start Guide, og så en lille beskrivelse af at købe og downloade bøger. Lad os prøve at se selve enheden. Ja, tak fordi I kiggede med.